Godt. Angrebsmæssigt. Du er ved med at holde bolden i gang. Vi har god tid. Vi har ikke haft fornyet eller noget som helst. Ikke? Vi kører vores systemer. Ikke? Vi er stadigvæk bredt spil. Stadigvæk bagspillerne tør at skyde udefra. Så må de komme frem til at holde afstand. Kom i god fart. Okay? Måske eventuelt lige en returbold kunne også være. Ikke? Og så blæser. Men det er en tomandsaftale, så man ved, at nu kommer retur. Mille, start noget bredere. Fordi, kan du bakken væk? Hey, prøv lige at høre. Jeg vil gerne prøve at køre pres Aalborg, som nogen spiller på ydersiden. Jeg håber, at de kommer på skud. Tøser, kom så! Kom. Hey! Emma i midten, overtal! I går ind og vinder den her. Det er fordi indstillingen er helt anderledes i anden halvleg. Og det er ikke fordi I ikke er klar til første halvleg, men jeres fight for hinanden og jeres vilje til at investere for hinanden, den er meget, meget skarpere i anden halvleg. Og det er derfor, vi går ind og vinder. Vi har kanon. Virkelig kanon. En ting, vi ikke lige ser hele tiden, det er Mia. Vi ser hende ikke hele tiden derude, men hvor bliver der investeret mange kræfter ud i den fløj konstant. Det er op, det er nede, det er ind og hjælpe Mille, det er snak til Mille hele tiden. Og også en nødvendighed. Det er hele tiden, at der bliver knoklet. Og sådan har jeg gjort alle sammen ude på alle pladserne. Det er fedt. Det her, det er fællesskab. Det er det ikke fordi, vi er de absolut bedste stjerner. Det er fællesskab. Det er fordi, I er gode sammen. I har det, der skal til som hold for at kan levere. Jamen, I er gode alle sammen. Hver for sig. Men sammen. Der er vi absolut stærkest.